fuck det kamera der, så kan han ikke skyde. Nej, det er det. Yes. Nej, nu laver jeg lige bare noget stille. Nu kommer den. Så skal du sparke eller hvad? Det er ikke også det, der er meningen. Det ser ud som, at jeg går efter, men jeg kan ikke noget.